Til dette forsøg skal vi bruge 2 petriskåle, 2 stykker vat, karsefrø, vand og stråling. And now you're calling me saying, babe, don't start a fight. Stop living a fantasy. Vi starter med at hælde vand i skålene og presser vandet godt ned. This isn't a fairy tale, you promise me. What is love? 'Cause I'm really not sure anymore. Derefter kommer vi karsefrø i begge skålene. Where is the passion, the romance, and those flowers at my door? Where is love? Nu til stråling. Vi påfører vores stråling og lader den stå i 11 minutter. Remember how we first met. Efter de 11 minutter slukker vi for strålingen og tager de 2 skåle, den ene med stråling og den anden uden, ud i sollys og lader det stå i en uge. De 2 beholdere med karse, den ene med stråling og den anden uden, var meget ens. Vi prøvede at demonstrere, hvilken virkning stråling havde på planternes vækst, men vores forsøg virkede desværre ikke. Den bestrålede karse var mere udbredt, hvorimod den karse uden stråling stod tættere sammen. Dette kan dog skylde vores placering af karsefrøene, så vi kan ikke vide sikre på, om det har noget med stråling at gøre.